Okay. Hej YouTube, og det er Jobo Phoenix her, og jeg har besluttet at drille min lillebror. Han har nemlig åbnet sit land ved en fejl, og han står og hugger træ lige nu derovre, han har ikke set mig. Og jeg tænker mig at drille ham lidt, så det er hans hus, og han tager spillet meget alvorligt. Han placerer sine ting ned. Så må vi bare vente til han kommer hjem. Se. Det finder han ikke kan se. Godt. Øj. Okay. Hvorfor er det så ikke? Vi klipper. Okay. Hej YouTube. Jobo Phoenix her, og jeg driller min lillebror. Hvorfor pakker han det med en le? Det må jeg sgu se. Okay, jeg tænker at rode lidt blandt køleskab. Så vi kan se, at der er kulis her, og hvad med det over der? Kan vi putte nogle små ændringer på. Og for at han ligesom skal tage hjem, kan vi lige så godt lige få hans opmærksomhed og glemme os, fordi ellers går han jo ikke hjem for det er døden. Okay, nu håber jeg bare, at han ikke ser os. Hej, hvor er han dum. Så kigger vi lige. Han ikke har opdaget os. Jeg tror, han går ind og siger køleskab nu. Jeg skulle der sådan noget mad. Det var sådan noget mad. Au! Ej! Ja. Det var en anden måde at dræbe ham på. Vi klipper her. Okay, hej YouTube, det er Jobo Phoenix her, og jeg driller min lillebror i Minecraft, og han sidder faktisk derinde og varmer sig lige nu, regner med, som han plejer om aftenen. Og så har jeg tænkt mig at lave noget hurtig griefing med noget lava, som han bruger til at varme sig med. Han skal komme afsted. Jeg skal lige hen til noget. Ring! Der er nogen, der ringer på! Ja. Hvor henne? Hvor fanden er du? Jeg er en mand. Læs! dig. Det er godt, han ikke ved, hvem jeg er. Ses! Hej, YouTube! Hej, YouTube! Det er Jobo Phoenix, og jeg driller min lillebror. Undskyld, jeg siger det så mange gange, fordi jeg klipper det jo sammen, så vi har lidt den her anløberfælde, og jeg ved, at han lige har været i kamp med nogle monster hele natten, så jeg tror, han har ret lille liv. Så jeg venter bare på, at han kommer ind. Det burde ikke tage så lang tid, fordi han har været ude hele natten. Så hvis han stiller sådan lige... Ja. Okay, nu venter vi. Hvad skal jeg med? Han døde! Hvad fanden var det? Okay, håber jeg kan lide, at jeg slår min lillebror ihjel. Ses. Hej. Hej YouTube, det er Jobo Phoenix her, og I ved godt, hvad det er, jeg skal. Drille min lillebror i Minecraft. Han plejer normalt at tage bad. Jeg ved ikke helt, hvorfor han tager bad overhovedet. Jeg har i stedet for vand. Så har jeg puttet den her lille sag ind i, og ja. Nu skal jeg bare vente på, at han kommer. Han skal lige putte sin hjelm i kisten. Det er i hvert fald første gang. Jeg tager sgu lidt tid for han går ind. Han er ret langsom. Okay.
mand. Fuck. Okay, det var nummer 5, tror jeg nok det var. Måde at dræbe min lillebror på. Men vi ses. Hvorfor fanden kom der ikke noget vand? Det ved jeg sgu Der ikke. kom sgu bare en kryber hen og dræbte mig. Okay. Det er hvad det hedder, Jobo Phoenix her. Og jeg tænkte mig at gøre brug af min gamle Tanzikanon. Og min lillebror, som står derovre, kæmper mod en zombie. Det er meget fint. Så. Døde han ikke? Det forstår jeg ikke. Jeg tror nu, det så op meget over det. Okay, der fik jeg. Okay, jeg må indrømme, jeg lavede sgu en lille fejl, men jeg fik ham det. Jeg tror faktisk, jeg har lyst til at skyde en pil lige derovre en døde. Lige der. Okay. Jobo Phoenix siger farvel. Det var sidste gang, jeg dræbte min lillebror i den her form for video. Husk at subscribe, hvis I vil se flere af mod-hjælp og Minecraft Let's Play. Så vi ses. Goodbye everybody.